High Five Girls er en non-profit forening, der arbejder på at få flere piger til at vælge STEM i fremtiden. Og STEM, det står for Science, Technology, Engineering, Mathematics. Vi er en gruppe af kvinder, der har arbejdet med STEM, eller arbejder med STEM nu her. Og vi vil gerne inspirere piger til at vælge den her vej. Så vi er en gruppe af mange forskellige rollemodeller med alle mulige jobs inden for hardware, software, 3D-print, nogle arbejder med robotter osv. Og vi laver hackathons. Vi tilbyder hackathons til piger i alderen 13-18. Så vi starter med en søndagsforløb, hvor vi arbejder med entreprenørprocessen. Det vil sige, fra at vi har et problem, der skal løses, til vi finder en teknologisk løsning på problemet, så laver vi lidt markedsanalyse, lidt budget, og så pitcher pigerne til sidst. Jeg har den sidste hackathon holdt vi på Teknisk Museum, Danmarks Tekniske Museum i Helsingør. Og det var en fantastisk oplevelse at se, pigerne kom kl. 10 om morgenen søndag, og man kunne bare se på dem. Min mor og far sagde, at jeg skulle komme her. Og så i løbet af dagen, når vi gik igennem processen, og de fandt ud af, hvad de kunne bruge det til, så styrte de ud af døren der kl. 4 og sagde, at vi skal udvikle nu osv. Så det har været en super fantastisk rejse. Vi laver så også sommercamps en gang om året, hvor vi så inviterer alle de piger, der har været med til hackathon til løbet af året. Og så har vi til april en masterclass, og det er så ikke for pigerne, det er for forældre, det er for virksomheder, det er for politikere, det er for skolelærer, det er alle dem, der kan være med til at påvirke, at vi får noget mere diversitet ind i STEM i fremtiden. Og derved i øvrigt styrker dansk erhvervsliv, fordi vi har brug for flere kompetencer inden for STEM i fremtiden.